An ceathrú lá déag do bhí bealtaine gá bhíle sa ceir, bhí an danamhara ag ula bhú le haid banis ríoga. I bál ás a Meilienburg, Baile van Rian Margarita, bhí seodana luachhair á tógáil amach an ócáid. Bhí seo amach ríoga an deithnúir. Bhí Frederick, prúnsa corónach na danamhara chun a grá geal an tostráilach Mary Donaldson a fósa. Jeg stod på en pind heroppe på 4. og 5. række sammen med tusinder af andre, og der var millioner af seere. Og kronprinsen jo stod og ventede på sin brud, som alle brudgomme gør, ganske vist en kronprins, men der stod altså også et menneske. Der stod en mand og ventede på sin brud. Det store spørgsmål var, mon bruden bærer de kniplinger, eller mon hun ikke gør det? For det er en ære at bære de kniplinger, som bliver værnet om af dronning Margrethe, som noget af det største og fineste, man kan have.